Tag nu. Sådan der. Det bliver en fucking interessant video. Mhm. Nej, vil du gerne lade mig kamera på? Jeg har kamera på. Nej, så er det Jeg ved, der er et godt kravletræ herovre. Hvis jeg kunne komme op i det, ville det være dejligt, hvilket jeg ikke kan, så det er bare noget rigtig lort. Noget lort. Og jeg har en veninde, der kravler rundt i træerne. Det er fucking interessant. Farvel. Hvad er der mening med det? Hvad? Vi danser mig kom på YouTube. Jo, det må. Ja, hun joker, ja, det er bare meget sjovt, ikke? Vi kravler i træer, hvilket ikke er... Hvad er det?